Københavns brostensbelagte gader summede som altid af liv, men denne dag var luften tyk af en uforklarlig spænding. Midt i det hele, lige foran Elaras ydmyge, men farverige madbod, stoppede 4 skinnende sorte SUV'er brat op. De lignede tunge, elegante jagthunde, der pludselig havde fundet deres bytte. Motorerne tav, og stilheden, der fulgte, var næsten øredøvende i den ellers travle bydel. Forbipasserende sænkede farten, og samtaler døde ud. Alle øjne var rettet mod den lille bod, der duftede af friske krydderier og hjemmelavet mad. Hvad ville der ske? Hvem var disse mystiske fremmede? Og hvorfor var de kommet lige hertil? Spørgsmålene hang ubesvaret i den kølige eftermiddagsluft. Dette er historien om Elara, en ung kvinde med et hjerte så varmt som den mad, hun serverede. Hun var en passioneret gadekøkkenkok, hvis bod Elaras køkken var et kendt syn i det travle kvarter. København var hendes hjem, og her havde hun fundet sin plads. En lille oase af smag og venlighed. Elara havde altid drømt om at dele sin kærlighed til mad med verden, at skabe glæde gennem enkle, men udsøgte retter. Hendes baggrund var ikke glamourøs, men hendes ånd var urokkelig. Fra det tidlige morgengry til den sene aftenstund var hun at finde ved sin bod, hvor hun tilberedte alt fra sprøde falafel til cremede supper. Stamkunderne elskede hende, ikke kun for hendes mad, men for hendes smittende smil og hendes evne til at huske alles favoritretter. Hun var en del af lokalsamfundets puls, et anker i hverdagens travlhed. Hver dag fulgte et velkendt mønster. Elara vågnede før solen, forberedte sine ingredienser med omhu og åbnede sin bod, mens byen langsomt vågnede. Dagen igennem serverede hun måltider, sludrede med kunderne og nød den summende atmosfære. Men der var en særlig del af hendes rutine, der adskilte hende fra andre. Det begyndte for mange måneder siden, da hun første gang lagde mærke til den unge dreng. Han var tynd, med tøj, der hang løst om hans spinkle krop, og øjne, der bar en tung byrde. Han hed Elias. Hver dag stod han et stykke borte og kiggede længselsfuldt på maden i Elaras bod, hans blik fyldt med sult og en umiskendelig tristhed. Elara tøvede ikke. En dag kaldte hun ham hen til sin bod. Uden et ord serverede hun ham en dampende varm portion af dagens ret. Elias' øjne lyste op, og selvom han sjældent sagde et ord, talte hans taknemmelighed sit tydelige sprog. Fra den dag blev det en fast rutine. Hver eftermiddag, lige før hun lukkede, gemte Elara en portion mad, specielt til Elias. Hun mente, at ingen fortjente at sulte, og hendes egen fortid havde lært hende værdien af en venlig gestus. Måske var det minderne om svære tider, der drev hendes uselviskhed, minderne om en tid, hvor hun selv havde savnet en hjælpende hånd. En stille forbindelse voksede frem mellem dem. Elias var et flygtigt væsen, der gled ind og ud af hendes dag, men hans tilstedeværelse var blevet essentiel. Han kom altid, han tog imod maden med en næsten umærkelig nikken, og så forsvandt han igen, ofte uden et ord. Det var et bånd bygget på stilhed, empati og en simpel, men dybt følt handling af venlighed. Hvis du elsker historier om venlighed og uventede overraskelser, så husk at abonnere på vores kanal. Elara vidste ikke, at hendes lille, daglige ritual snart ville trække hende ind i noget langt større, noget hun aldrig havde kunnet forestille sig. Denne venlighed var ikke gået ubemærket hen. Elaras daglige ritual med at fodre Elias var blevet en fast del af hendes identitet. Hun gemte altid en portion af dagens ret, ofte en varm, krydret linsegryde eller en solid kartoffelsuppe, specielt til ham. Det var ikke et spørgsmål om at vente og se, om han dukkede op. Det var en stiltiende aftale, en usynlig tråd af tillid, der forbandt dem midt i byens hektiske larm. Og Elias svigtede aldrig. Hver eftermiddag, når solen begyndte sin nedstigning, og Elaras bod langsomt tømtes for kunder, ville hans skygge falde over brostenene, og han ville stille sig diskret i køen, ofte som den sidste kunde. Han sagde sjældent noget, blot et ydmygt nik og et taknemmeligt blik, der talte bind for ord. Omkringliggende sælgere og de lokale beboere havde bemærket Elaras usædvanlige venlighed. Nogle roste hendes barmhjertighed,
kaldte hende en helgen i forklæde, en sjælden sjæl i en travl verden. Andre rynkede på næsen, mumlende om at fodre problemet og undrende over, hvorfor hun spildte sin hårdt tjente mad på den slags. Men Elara lod sig ikke røre. Hendes hjerte vidste, at hun gjorde det rigtige. Elias var bare en dreng, et barn, der var fanget i et liv, han ikke havde valgt. Elias' baggrund var et slør af gadehjørner og kolde nætter. Han var et ansigt blandt de mange, der usynligt vandrede gennem byens årer. Med sit tøj, der var for stort eller for slidt, og et udtryk, der var ældre end hans unge år, fortalte han en historie om overlevelse. Elaras mad var hans eneste faste holdepunkt, den eneste garanti for et varmt måltid i en ellers usikker tilværelse. Hun vidste ikke, hvor han kom fra, eller hvor han boede, men hun så den konstante kamp i hans øjne, den skrøbelige flamme af håb, der glimtede bag træthed og sult. Efterhånden som ugerne gik, voksede Elaras bekymring for Elias. Hun så de nye skrammer, de dårligt dækkede hosteanfald i den kolde morgenluft, de stadigt mere magre lemmer. Hun ville så gerne hjælpe mere, give ham et tæppe, en seng, et hjem. Men hvordan? Hendes beskedne bod og hendes egen stramme økonomi gjorde det næsten umuligt. Hun følte sig magtesløs, en følelse, der gnavede ved hende, selvom hun forsøgte at skyde den fra sig. Hun tænkte på sit eget barndomshjem, på de varme måltider, hendes mor altid havde sikret, og den kontrast skar i hendes sjæl. Så kom dagen, hvor en uventet forandring ramte. Elias dukkede ikke op. Elara ventede. Hun kiggede op fra sine simrende gryder, hver gang en ung skikkelse passerede forbi. Hendes hjerte sank for hver solnedgang, der uden Elias' fremkomst. Maden, han skulle have haft, stod urørt, og Elara kunne ikke fokusere. En snigende ængstelse begyndte at sprede sig i hendes bryst. Hvor var han? Var der sket ham noget? En dag blev til 2, 2 til 3. Elias var væk. Elara forberedte stadig hans portion hver dag, holdt den varm, håbede, at han ville dukke op, at han ville komme løbende rundt om hjørnet med sin sædvanlige, forsigtige adfærd. Men der var intet. Hendes bekymring voksede til en alt overskyggende angst, der gjorde hendes madlavning tung og hendes smil tvungent. Kunderne undrede sig over hendes fraværende blik, men ingen vidste om den stille tragedie, der udspillede sig i hendes hjerte. Hvad Elara ikke vidste, var, at hver eneste af hendes venlige handlinger var blevet observeret. Fra en diskret afstand, måske fra en parkeret bil med tonede ruder eller fra et vindue i en nærliggende bygning, havde en mystisk figur fulgt med i Elaras og Elias daglige ritual. Denne skyggefulde observatør havde et skarpt blik for detaljer, en tålmodighed, der kun kunne drives af et vigtigt formål. De havde set Elaras empati, hendes udholdenhed, hendes ægte omsorg for en dreng, som ingen andre syntes at se. Og denne observation ville snart ændre alt. Elaras desperation over Elias' fuldstændige forsvinden voksede dag for dag til et punkt, hvor hver en celle i hendes krop skreg af bekymring. Hun havde spurgt rundt i hele nabolaget, talt med de andre bodeejere, de lokale butiksansatte og endda nogle af de faste gadehandlere, men ingen havde set Elias. Ingen vidste, hvor han var blevet af. Madboden, som engang havde været et sted fyldt med glæde og livlig aktivitet, føltes nu uhyggeligt tom uden hans spinkle skikkelse, der som en skygge ventede i periferien, klar til at modtage sin daglige portion varme og venlighed. Hver morgen, når hun dækkede sine retter frem, manglede der noget fundamentalt. Den daglige glæde ved at drive sin forretning, den stolte følelse af at servere lækker hjemmelavet mad til glade kunder, var erstattet af en nagende, tung tristhed. Selvom hendes kunder stadig strømmede til, var hendes smil mere anstrengt, hendes øjne søgende. En følelse af magtesløshed kvalte hende. Hun ønskede at gøre mere, at søge bredere, måske endda kontakte myndighederne, men hvad skulle hun sige? En hjemløs dreng, jeg fodrer hver dag, er forsvundet. Hun havde ingen tilhørsforhold til ham, ud over den usagte aftale om et dagligt måltid. De fleste ville nok bare trække på skuldrene. Det skete jo hele tiden på gaden.
Hendes tanker kredsede om ham konstant, forestillinger om, hvad der kunne være sket. Var han kommet til skade? Var han blevet fundet af sin familie? Håbet flimrede mellem de mørke bekymringer. En usædvanlig kundes ankomst afbrød hendes dystre tanker en solrig eftermiddag. En velklædt mand, klædt i et skarpt jakkesæt, der syntes alt for formelt til en gadebod, med et alvorligt, men nysgerrigt udtryk i ansigtet, nærmede sig Elaras bod. Han var høj, havde et gråsprængt hår og øjne, der syntes at se alt. Han bestilte en af hendes specialiteter, men hans blik scannede ikke menukortet eller de andre kunder, men snarere hende og omgivelserne med en intensitet, der var ubehagelig. Mens han ventede på sin mad, begyndte han en samtale. Det ser ud til, at du har en travl båd her, sagde han med en dyb, rolig stemme. Jeg har bemærket dig før. Din venlighed er sjælden at se. Elara takkede ham, men hendes mistænksomhed var vakt. Hvad mente han med bemærket dig før? Derefter kom det. Jeg har også bemærket, at du har fodret en ung dreng. En lille, stille knægt, der kom her hver dag. Elaras hjerte sank og steg på samme tid. Mistænksomheden forblev, men et glimt af håb tændtes i hendes bryst. Måske vidste denne mand noget. Ja, svarede hun forsigtigt. Elias. Han har desværre ikke været her i over en uge nu. Jeg er meget bekymret. Hendes stemme bar tydeligt præg af den angst, hun havde båret på. Manden nikkede langsomt. Hans øjne fastholdt hendes. Jeg ved det, sagde han. Jeg har fulgt med i dine handlinger i et stykke tid. Din uselviskhed og dit store hjerte er virkelig imponerende. Elias han er en særlig dreng, og du har passet godt på ham. Et sus gik gennem Elara. Hvem var denne mand? Og hvad mente han med at følge med? Før hun kunne nå at formulere et spørgsmål, fortsatte han. Jeg er her for at fortælle dig, at der vil ske noget vigtigt snart. Noget, der vil forandre tingene for dig. Han rakte sit visitkort frem. Et elegant, minimalistisk kort uden titel, blot et navn og et telefonnummer. Vær klar, sagde han med et svagt smil, der ikke helt nåede hans øjne. Vær klar til det uventede. Med disse mystiske ord betalte han for sin mad, tog en bid og forlod boden, forsvindende lige så pludseligt og elegant, som han var dukket op. Elara stod tilbage, forvirret, ængstelig, men også med en spirende forventning om, at Elias' fravær måske ikke var endeligt. Elara var nu mere forvirret end nogensinde før. Mandens ord genlød i hendes hoved. Vær klar til det uventede. Hvad kunne det betyde? Hvad skulle hun være klar til? Hendes tanker kørte i ring, mens hun forsøgte at finde mening i det hele. Var det en trussel? Eller et løfte? Hun holdt fast i visitkortet, hvis glatte overflade føltes beroligende i hendes hånd. Navnet på kortet var ukendt, men mandens øjne havde haft en autoritet, der var svær at ignorere. En spænding begyndte at bygge sig op inden i hende, en blanding af frygt og en mærkelig form for forventning, der fik hendes hjerte til at banke hurtigere. Hele hendes krop var på stikkerne, parat til det ukendte. Dagen efter mødte Elara op ved sin madbod, præcis som hun altid gjorde. Solen skinnede, og byens lyde fyldte luften, men i dag var alting anderledes. Hendes opmærksomhed var skærpet. Hun forberedte maden med vanlige bevægelser, men hendes øjne scannede konstant gaden. Hver en bevægelse, hver en forbipasserende. Hun ledte efter noget usædvanligt, et tegn, der kunne forklare mandens mystiske ord. Madboden var travl, som den plejede at være. Kunder kom og gik, glade for hendes velsmagende retter, men Elara følte en understrøm af spænding løbe gennem luften, som om hele verden holdt vejret sammen med hende. Hver gang en bil passerede, spidsede hun ørerne. Hver gang en fremmed stirrede lidt for længe, holdt hun vejret. Det var midt på eftermiddagen, da det pludselig skete. Lyden af dybe, brummende motorer skar igennem den sædvanlige bystøj. Lyden var anderledes end den normale bytrafiksummen. Den var tungere og mere magtfuld, og den syntes at vokse i styrke, som om den nærmede sig målrettet. Elara frøs midt i en bevægelse, en spiseske med rygende varm curry svævende over en tallerken. Hendes tanker sprang øjeblikkeligt til den velklædte mand og hans advarsel.
Dette var det. Dette var det uventede, han havde talt om. 4 identiske, skinnende sorte SUV'er rullede langsomt om hjørnet og fortsatte ned ad gaden. De bevægede sig med en synkroniseret præcision, der virkede næsten militaristisk, og de stoppede så brat op, side om side, præcis foran Elaras madbod. Deres tonede ruder gjorde det umuligt at se ind, og deres tilstedeværelse sendte en bølge af stilhed over det ellers så travle gadebillede. Den dybe brummen fra motorerne stoppede samtidigt, og den pludselige stilhed var næsten overvældende. Kunder og forbipasserende stoppede op, forvirrede og nysgerrige. De hviskede og spekulerede på, hvem der var ankommet. Var det en berømthed? Politikere? Mafiaen? Børn stoppede deres leg, og selv de mest garvede gadesælgere stirrede med åben mund. Elara stod bag disken. Hendes hjerte bankede så voldsomt, at det næsten overdøvede lyden af hendes egne tanker. Hun følte sig som en del af en film, hvor klimakset var lige om hjørnet. En efter en åbnede dørene til SUV'erne. Det skete langsomt, næsten ceremonielt, hvilket antydede en vigtig ankomst. De tilstedeværende holdt vejret, deres blikke naglet til de mørke åbninger. Elara trak en dyb indånding, parat til, hvad end der måtte komme. Hendes hænder knugede om kanten af bordet. Hendes knurker var hvide. Spændingen var ubeskrivelig. Et øjebliks tøven, så begyndte figurer at træde ud af køretøjerne. Ud af den første SUV trådte en skræddersyet skikkelse, næsten identisk med den mand, der havde besøgt Elaras bod dagen før, med den samme alvorlige mine og autoritære udstråling. Derefter kom 2 mere, alle klædt i upåklagelige mørke jakkesæt, deres blikke scannende gaden, vurderende situationen med en rolig professionalisme, der syntes at trodse den kaos, deres ankomst havde skabt. De var livvagter, det var tydeligt, deres kropssprog signalerede beskyttelse og kontrol. Elara holdt vejret, hendes hjerte bankende som et trommeslag i brystet, mens hun så de 3 mænd positionere sig, danner en løs, men uigennemtrængelig barriere omkring den sidste, mest mystiske af de 4 køretøjer. Forbipasserende, der stadig stirrede med åben mund, rykkede en anelse tilbage, som om de intuitivt forstod, at de vidnede om noget af stor betydning. Så åbnede døren til den 4. SUV, langsomt, næsten ceremonielt, som om den skulle afsløre en konge. Udtrådte ikke en mand, men en kvinde. En kvinde, hvis ansigt øjeblikkeligt udløste en genkendelsens gnist hos Elara, selvom hun ikke umiddelbart kunne placere hende. Det var et ansigt, der havde prydet forsiderne af livsstilsmagasiner, der havde smilet fra tv-skærme under velgørenhedsarrangementer, og som var blevet citeret i finanssektionerne af aviser. Elara tænkte febrilsk. Hun var en prominent skikkelse, utvivlsomt, en filantrop, en erhvervsmagnat, måske endda en kongelig, selvom Elara ikke kunne genkende hende som en af Danmarks egne. Hendes holdning var elegant, hendes tøj diskret luksuriøst, og hendes øjne var varme og intense, da de fejede over den måbende menneskemængde, og til sidst landede på Elara. Kvinden tog et par skridt frem. Hendes følge af mænd bevægede sig flydende med hende og stoppede direkte foran Elaras madbod. Et blidt, men samtidig fast smil spredte sig over hendes ansigt. Elara, sagde hun, hendes stemme melodiøs og kultiveret, men gennemsyret af en dyb oprigtighed. Jeg er kommet for at takke dig, for din enestående venlighed og for det utrolige hjerte, du har vist. Elara var målløs, hendes mund tør. Hvad betød dette? Hvorfor takkede denne magtfulde kvinde hende? Så kom den store afsløring, der sendte en bølge af chok gennem Elara og alle, der var tæt nok på til at høre. Kvinden trak vejret dybt, hendes øjne blev en smule fugtige. Den dreng, du har fodret hver dag, Elias. Han er min søn. Et kollektivt gispe spredte sig blandt tilskuerne, og Elara følte, at verden spandt rundt om hende. Elias? Hendes Elias? Søn af denne kvinde? Det var ufatteligt. Kvinden fortsatte, hendes stemme nu fyldt med følelser. Elias var i en vanskelig periode.
En ungdommelig protest, en misforståelse, en søgen efter uafhængighed, der gik alt for vidt. Han stak af hjemmefra for flere måneder siden. Vi har ledt efter ham over hele landet, desperat. Forestil dig en mors angst, når hendes barn forsvinder i den store by. Hendes blik fæstnede sig igen på Elara, dybfølt taknemmelighed strålende fra hendes øjne. Du har holdt ham i live, Elara. Du har givet ham mad, når ingen andre gjorde det. Du har været hans anker, hans ubevidste beskytter i en tid, hvor han var mest sårbar. Selvom du ikke kendte hans sande identitet eller vores families fortvivlelse, handlede du med en medmenneskelighed, der overgår alt, hvad vi kunne have håbet på. Og for det er jeg der evigt taknemmelig. Ordene hang i luften, tunge af betydning, mens Elara stadig forsøgte at fordøje den utrolige sandhed. Fra den sidste skinnende SUV trådte Elias ud, ikke længere den flakkende, skyggefulde skikkelse, Elara kendte fra gaden. Han var tydeligt renere, hans hår nyklippet, hans tøj rent og velsiddende, og hans øjne strålede med en genkendelig gnist. Trods forandringen var det umiskendeligt ham, og et lettelsens suk undslap Elara. Elias' blik fandt hendes, og et bredt, taknemmeligt smil spredte sig over hans ansigt. Et smil, hun aldrig før havde set udfolde sig så frit. Han gik hen imod hende, og selvom han ikke sagde et ord, sagde hans øjne alt om den taknemmelighed, han følte. Det var en genforening uden ord, men fyldt med dyb, følelsesmæssig resonans, et vidnesbyrd om den usynlige forbindelse, de havde delt i så lang tid. Elias' mor, kvinden, hvis ansigt var kendt fra medierne, trådte nu helt tæt på Elara. Hendes stemme var mild, men fast, da hun fortsatte. Elara, din godhed har ikke blot reddet min søn, den har givet os vores familie tilbage. Der findes ingen penge, der kan betale din gæld, men jeg vil gerne give dig en mulighed. En mulighed, der afspejler dit store hjerte og din utrolige evne til at nære andre. Hun tilbød Elara en donation af en størrelse, der ville give hende mulighed for at udvide sin forretning eksponentielt. Ikke blot en ny madbod, men en fuldgyldig restaurant. Et fristed for dem, der søgte varme og et godt måltid. Eller måske, foreslog hun, en fond dedikeret til at hjælpe andre unge i Elias' situation. Elara stod overvældet. Hendes tanker snurrede. Hun havde aldrig drømt om sådan en generøsitet. Hendes lille gadekøkken, hendes passion, var pludselig blevet en port til uendelige muligheder. Hendes beslutning blev truffet næsten instinktivt. Det handlede ikke om personlig vinding eller at opnå rigdom for rigdommens skyld. Hendes hjerte bankede for det samme formål, der havde drevet hende til at give Elias et måltid hver dag, at hjælpe dem, der havde det svært. Jeg vil gerne skabe et sted, sagde Elara med en stemme, der skælvede af følelser. Et sted, hvor ingen skal gå sultne i seng. Et sted, hvor alle er velkomne til at finde trøst og mad, uanset deres situation. Dermed tog Elaras liv en uventet drejning. Hendes beskedne gadekøkken blev omdrejningspunktet for et større initiativ. Med Elias' mors generøse støtte og den velklædte mands kyndige vejledning, der viste sig at være familiens betroede rådgiver, blomstrede hendes vision. Hun etablerede et non-profit spisested, et varmt og indbydende rum, hvor hjemløse og trængende kunne få gratis nærende måltider. Det var mere end et spisested. Det blev et samlingspunkt, et sted for værdighed og fællesskab. Forholdet mellem Elara, Elias og hans familie blomstrede. Elias, nu tilbage i skolen og med en nyfunden ro, holdt fast kontakten med Elara. Han hjalp ofte til i det nye spisested i weekenden, en stille og flittig hånd, der forstod betydningen af hvert måltid. Familien støttede aktivt Elaras projekt, ikke blot med økonomi, men også med deres tid og netværk, hvilket forstærkede initiativets rækkevidde. Historien om Elara, gadekokken med det store hjerte, blev en fortælling, der inspirerede mange. Den viste, hvordan en enkel handling af venlighed, en daglig gestus af medmenneskelighed, kunne udløse en bølge af positive forandringer, der forplantede sig langt ud over det umiddelbare øjeblik.
Hendes liv var et bevis på, at selv den mindste gestus kan have en enorm indvirkning, og at en uselvisk handling kan føre til uventede velsignelser. Det var en påmindelse om, at i en verden, der ofte virker kold og ligegyldig, findes der altid varme hjerter, der venter på at gøre en forskel. Hvilken del af historien rørte dig mest? Del dine tanker i kommentarerne. Og for flere hjertevarmende historier, abonner og se vores næste video.